Hej YouTube. Hvad så? Jeg hedder Tobias, og det her er Emil. Og det her er vores første video. Ja. Vi skal spille på Hive MC server. Og vi skal spille One in a Chamber. Det er sådan et minigame, hvor man har en pil, som kan dræbe på et skud. Og så har man et træsværd. Og så gælder det bare om at dræbe hinanden. Og undgå at dø. Ja, og så har man så 5 liv. Ja. Goddammit, der er allerede en, der skyder efter mig. Så fik jeg det første kill. Hello. Nej. Er du død? Nej, jeg stod og slog på dig. Ej, jeg døde allerede. Nej, jeg døde også. Goddammit. Nej. Jeg døde igen. Jeg sigtede på dig. Nu dør jeg. Jeg dør dig. Nej! Hvor er du ond? Det var ikke engang mig. Nej. Hvad? Jeg er virkelig dårlig. Jeg har 4 liv tilbage. Hvordan kan det lade sig gøre? Nej. Nej, jeg døde igen. Nu har jeg kun 2 liv. Au. Altså, men... Au. Øv. Nej, jeg ramte ikke. Godt. Skal du have lidt der for svær, hva'? Skal du det? Dø. Okay. Au. Ja, jeg fik en, og så fik han mig. Nej. Kom nu, tag. Jeg tror, jeg gemmer mig herinde, og så, så lige når det er jo mega godt gemmested der, mand. Så. Ja. Så rammer jeg ikke. Ja. Nej, jeg fik ham ikke. Der er 8 flere tilbage. Vi er inde i et hus, ikke også? Ja. Hvor at der så kun... jeg kan gemme mig bag en plante. Eller, ja okay, det er måske ikke lige det bedste gemmested, vel? men der er kun én dør herinde. Ja. Og jeg kan bare stå og sigte på den, og så... lige når det kommer så... Pang! Pow! Nej. Det er jo mega godt. Og så får jeg jo en pil mere. Jeg har kun 1 liv tilbage, at der er nogen, der skyder efter mig hele tiden. Jeg har da også kun 1 liv tilbage. Ej! Nå. Døde du, så skal du kigge på mig. Okay. Jeg er inde i et hus. Sådan der, ja. Hello. Kan du se mig? Kan du se mig, bror? Hvor du? Du kan jo ikke se mig. Nå, det var her, jeg spawnede faktisk. Ja, det er mega godt gemmested. Mm. Og så sigter vi. Og så lige når de kommer ind, så dør de. Okay. Der er kun 14 sekunder tilbage. Seriøst? 10, 9, 8, 7. Nej, det er ikke... Ej, jeg troede du bare var sådan til, at alle de var døde, eller sådan noget. Nej, det tror jeg ikke. The round has ended. Okay. Ja. Nå, skal vi sige, det var det? Ja, det kan vi godt. Vi ses, YouTube. Vi ses. Hej. Hej.